Okay, vi skal lige prøve at spille lidt Black Ops 2 på PC. Eller ikke Black Ops 2, original Black Ops på PC. Det er lang tid siden, vi har gjort det, og det er rigtig lang tid siden, jeg har spillet på PC. Så I skal ikke forvente, at... favorites. Så I skal ikke forvente, at jeg er den bedste nogensinde. Fordi det er jeg bestemt ikke. Og jeg ved faktisk ikke engang, om jeg overhovedet kan optage med, altså ordentligt med mit grafikkort og fraps og sådan noget der. Jeg hader Nuketown, så det gider vi ikke spille. Lad os lige prøve at refresh this shit right here. Okay, jeg gider ikke, hvorfor er der så mange på PC, der vil spille Nuketown? Nuketown er den værste map i hele Black Ops og Black Ops 2. Jeg fucking hader Nuketown. Havana, det er fint nok. Alt andet end Nuketown. Det er godt nok. Det ser ud til, at vi skal spille Launch i stedet for. Men nu vil jeg prøve at se, hvordan det går med det her. Jeg har ændret nogle settings, fordi at så det passer til mig bedst. Det var lidt noobish, det der. Ej, åh. Fuck, man. We'll try this again, this shizzle for the nizzle, dizzle, whistle. Jeg må sige, det er ikke helt smooth. Jeg tror ikke, det er 30 frames per second. Men heldigvis så kender jeg Black Ops. Ej, fuck dig, man. Heldigvis så kender jeg Black Ops. Fordi det er Call of Duty, jeg har spillet mest nogensinde. Så jeg kender det. Nogenlunde. Eller skulle jeg mene. Det var faktisk det første Call of Duty, jeg fik på... NEJ! Oh, jeg fik på PlayStation. Nå, om vi døde tre gange. Og har skudt to. Bedre end ingenting. Men som sagt, det var det første spil, jeg fik til min PlayStation 3. Nej, det er det andet spil, jeg fik til min PlayStation 3. Første spil, det var... God, man, fuck you. Det første spil, det var... FIFA. FIFA 11. Men jeg kan godt se, det lagger altså lidt nu. En lille smule. Det kan godt være, jeg skal ændre nogle flere settings. Melee, nej! Åh, 2-5. Som vi kan se, så er jeg ikke verdens bedste på PC. Overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Nej, åh, melee attack, det glemmer jeg lige hele tiden, det er på V. Det er så lige noget, man skal vende sig til, når det er, man har spillet på PlayStation 3. Og ikke, for helvede. Men det gør ikke noget, vi vinder alligevel. Eller jeg vinder. Fordi jeg er fucking god. Det er hele tiden lige, når det er, jeg skal kaste den der granat. Så går det lige helt galt. Jeg fik to. Cool. Jeg er faktisk også lige kommet i et nyt level. Det var dårligt. fuck, der gik en derhen. Eller hvad? I don't know. Ej, 4-10. Fuck, hvor ringe. Jeg giver det skylden, at jeg er vant til at spille på PlayStation 3 og ikke PC. Det er det, jeg giver skylden. Oh yeah. Jeg ved, hvad han er her. Nej. Okay. Nej. Jeg skal lade være med at gå bag mig. Vi prøver igen. Hvad fuck, jeg skyder bare ind i tågen, eller ind i røgen. Får jeg 2 kills. Fucking fedt. Okay. Ej, der var ingen, der var ingen, der var ingen, der er der. Nej.
Det var der ikke. Det var der ikke, nikke, pikke, nikke, se, slikke, slikke, nikke, dikke, pikke. Okay. Ej, vi tabte 6-11. Første runde på PC. Fucking shit, man. Vi prøver igen. Bliver vi nødt til? Bliver nødt til at prøve igen. Er vi klar? Fuck, prøv at se, de andre er bare pissegode. Den her MP5K. Jeg ved ikke, hvorfor mit internet, det er rimelig ringe. Jeg kommer først ind, når det allerede er, eller når der er kommet 8 kills. Cirka, som I kan se. Næsten. Jeg ved ikke lige hvorfor. Hvorfor internet er langsom. Jeg får også nyt internet snart. Åh, oh, fuck. Og oh. Yeah! Yeah, yeah, baby. Nej. Oh, han var baby. Han kom bagfra, som man siger. Som man siger, når man er lidt gay. Også når man ikke er lidt gay, så siger man det også. Okay. Er vi klar til at vinde? Det er ved... Oh. Der var ingen. Det var bare mig, der så forkert. Det her, det er virkelig underligt i forhold til på PC. Ja, selvfølgelig er det det. Men jeg kan godt, det jeg rigtig godt kan lide ved PC, det er, at du kan ændre det der, det hedder Field of View. Det vil sige, at du kan se meget mere. Hvis jeg lægger mærke til her på PC, og i forhold til camper, og i forhold til PlayStation 3 for eksempel, så kan I se meget mere af våbnet her. Og det er det, der hedder Field of View, der gør det. Og det kan jeg rigtig godt lide, fordi det gør, at man har større overblik. Fuck. Men ikke desto mindre, så lagger det en lille smule. Jeg ved ikke, om det er på grund af, at jeg optager samtidig med, at jeg spiller ringe. Eller hvad der lige sker. Åh, oh, fuck! Så er det at spille på PC. Fuck, Steffen. Fuck. Vi prøver igen. Nej, jeg så ham godt. Jeg har... Ah, fuck. 2-4 igen. Var det ikke lidt ligesom sidste gang? Det tror jeg, det var. I think so. Og jeg har heller ikke noget rigtig gamer-udstyr. Jeg sidder og gamer med et Mac-keyboard. Altså, det er ikke særlig optimalt. Fordi igen, jeg gamer på PlayStation 3 normalt, og ikke PC. Okay, jeg ved med ham her. Han kommer bagfra. Det gjorde han ikke. De kommer fra siden af. Nej. Nej! Så sidder han der. Hvorfor så jeg ikke ham? Hvorfor så jeg ikke ham, Steffen? Hvor er det bare nede, mand? Nej. Steffen. Ved du hvad? Den der! Yeah. Yeah, you know that shit. Nej. Jeg tror lige... Var det den samme person igen? Okay, vi går den her vej nu. Det gider jeg simpelthen ikke. Det gider jeg ikke bøvle med. Rent faktisk så har jeg regnet med, at jeg ikke ville få nogen kills overhovedet. Fordi det er på PC. Men det er noget med, at det er en... Det er noget med, at det er en noob server. Så jeg spiller altså mod noobs. Og alligevel så går der lort til. Så det er ikke lige det bedste. Det er ikke det bedste, Steffen. Det er ikke det bedste. Som man siger, det er ikke det bedste. Oh, yeah, nej, fuck. Der var nogen, var der ikke? Jo, der er en her. Eller hvad? Det ved jeg ikke. Det var der nemlig, Steffen. Nej,
Oh, ja! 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 Fuck, hvor er du god, Steffen! Okay, det er 6. Nu skal trykke på Frankiel Street. Ej, Emily. Fuck you, man. Fuck. Ej, hvad laver jeg nu? Okay, jeg ved ikke lige, hvad jeg laver. Nogle gange. Vi prøver at gå den her vej. Endnu en gang for at se om... Don't die! Yeah, you know that shit. Har jeg ikke flere ned? Eller granat? Ej, pis. Jeg troede, jeg kunne undgå den. Kunne jeg ikke? Ikke, ikke, nej. Ikke, ikke, nej. Hold om hej. Eller her en... Nej, jeg skød lige ind til sidst. Hallo, jeg skød lige ind til sidst, og så blev jeg skudt af Wakey Poo, Walkey Poo eller et eller andet. Wakey Poo, fuck nu af, mand. Okay, jeg bliver nødt til at spille noget mere Black Ops uden at optage, fordi så tror jeg det går bedre. Tak for I så med, og igen, hvis I lærte mig på Steam, så er det Ubuntu Help Guide. Bare kig i videobeskrivelsen. Tak for nu. Ryan. Tak. Hvor er det, vi skal hen, Ryan? Okay, derhen. Hvor er det, vi skal hen, Ryan? Derop. Okay. Nå, det er vores teammates, der er deroppe. Åbenbart. Vi er på vejen igen, og det er vores base. Der har vi lige været.